Liberal Alliance er et ret nyt parti. Det blev stiftet den 7. maj 2007 af Naser Khader, Anders Samuelsen og Gitte Seeberg under navnet Ny Alliance. Efter nogen tid kom der uro i partiet, og de mistede mange stemmer. Det resulterede i, at de den 15. juni 2008 skiftede navn til Liberal Alliance. Den 5. januar 2009 meldte Naser Khader sig ud af partiet, da han mente, at han ikke havde sit hjerte med mere. Derefter overtog Anders Samuelsen Naser Khaders plads, og den 16. juni 2009 tilsluttede Simon Emil Ammitzbøll sig til partiet. I dag har partiet fire liberale gennemgående mærkesager. Frihed. Vi har skabt et Big Mother-samfund, hvor misforstået omsorg kvæler os i lovgivning og forbud. I forsøget på at komme terror, knivstikkerier og livsstilssygdomme til livs, skaber vi et ensrettet og kontrolleret samfund, hvor staten får alt for meget magt på bekostning af dig og mig. Liberal Alliance vil gøre op med idiotiske paniklove, og vi vil sørge for, at man i Danmark kan tegne en profet, tage en kniv med på fisketur og spise kage til kaffen. Vækst. Velfærd forudsætter velstand. Med et stødt stigende antal ældre er vi nødt til at få flere mennesker til at arbejde, hvis Danmark skal blive ved med at være et rigt land. Liberal Alliance vil afskaffe efterløn og gøre det lettere for dygtige udlændinge at komme til Danmark for at arbejde. På den måde vil der blive flere flittige hænder til at skabe den vækst, vi skal bruge til at opretholde velfærdssamfundet. Effektivitet. Danmark har et af verdens dyreste offentlige systemer. Alligevel er kvaliteten mange steder meget dårlig, fordi pengene bliver brugt alt for ineffektivt. Vi bruger penge på meningsløse blanketter og endeløs kontrol. Det kan ikke passe. Liberal Alliance vil have mere for pengene, men vi gør op med den herskende tendens til at kontrollere og lovgive sig ud af alle problemerne. Vi vil sørge for, at skattekronerne bliver brugt på konkret service, ikke på byråkrati. Skat. Lavere skat gør det mere attraktivt at tage en uddannelse eller starte egen virksomhed. Lavere skat giver plads til større velstand. Det gavner alle. Derfor vil Liberal Alliance sænke skatten til 40% og helt afskaffe topskatten. Vi vil også halvere selskabsskatten, så det bliver mere attraktivt at investere og skabe arbejdspladser i Danmark. Og så skal skattesystemet forenkles. Et retfærdigt skattesystem er et enkelt skattesystem. Liberal Alliance tror på dig. Vi vil forandre samfundet, så du får mulighed for, og flere får mod til at bruge den ret til at leve frit, som vi er født med. Frie mennesker er forskellige, og det har værdi i sig selv at få lov til at gribe chancen, kæmpe for sin succes og dermed sætte sit eget individuelle præg på sin tilværelse. Smålighed, ensretning og ligemageri er det modsatte af liberalt frisind. Liberal Alliance vil have færre regler og restriktioner. Det er ikke alt, der kan reguleres, som bør reguleres. Når vi sætter frihedsidealet højere end lighedstanken, bliver mange ordninger, tilskud, regler og lov overflødige. Når staten ikke skal omfordele så store summer mellem det store flertal af velfungerende og selvforsørgende borgere, kan meget byråkrati afvikles og den offentlige indsats fokuseres. Liberal Alliance vil have et åbent samfund. Vi vil engagere os i omverdenen. De, der kan bidrage positivt til vores samfund, skal have lov til at arbejde i vores land og føle sig velkommen. For at det kan fungere, skal vi konsekvent slå ned på antidemokratiske trusler og være tilbageholdende med at give ophold til folk uden efterspurgte kvalifikationer. Liberal Alliance vil kæmpe for et rigt, åbent, venligt og attraktivt Danmark.